Omo TV er et sted for hele familien. Det er et sted, mange unge samles for at starte unikke venskaber. Her kan du møde dine sjælevenner. Alle elsker Omo TV. Yeah. Velkommen til Omo TV. Jeg har søgt virkelig diarré. Kan du godt det der med at sådan klør sig selv, og så rammer man sådan en skipunkt? Jeg svæver. Jeg kan ikke snakke med piger, undskyld. Jeg har bare en cykelhjelm på, det har du ikke? Jeg finder min cykelhjelm. Det gider jeg faktisk ikke. Jo, hent den. Skal jeg? Ja, hent den. Nej, men... Nej. Wow. Du er da godt nok finurlig. Tak. Det er ikke ment på en god måde. Du har set et trick? Nej, tak. Det er rigtig sejt. Nej, tak. Er det en kat? Jeg troede, det var en kat lige meget. Nej, det det var så på din telefon. Det kan mig svimmel. Du hvad ved jeg? Jeg kan ikke godt dit navn. Men jeg har den. Det er på 4 forbogstaver og 3 efterbogstaver, og det er mest fornavnet. Det er de 4 første. Den ligger lige på tungen. Kan du ikke sige første bogstav? Ja, det er noget, der starter... Det har samme bogstav som det, der er noget på en. På. Altså... Troels? Nej! Tøj. No way, Troels, I skæver mig. Oj. Oj. Hov, vi har begge to. Der er no way, simpelthen. No way, seriøst. No. Nej. Jeg skal ikke gøre. Nej. Vi burde nærmest blive kastet ned. Hvad? Lad os drikke det. Må det smage? Men. Sender begynder at grab my da finger by finger shouldn't they wanna me, making fun of me. They're going to bum at me. The boys are cap. Stay home, but I know he like they. Oh my god, han er pæn. Koran, han er pæn. Koran, han er pæn. Sådan like, ain't no way, du ikke tror, jeg er Obama. Jeg er legit Obama. Easy bolden. Vil du have en joke? Mit liv. Alle børnene kom ud af en brændende huseklubb, undtagen større, han sad først i hjørnet. Det var der jeg sagde et eller andet til, og så sagde jeg noget andet bagefter, og så bagefter. Jo, er det der på Fortnite? Hvor gammel er du? No. Okay, vi er tilbage igen. Okay. Jeg vender den forkerte vej nu. Ja. What the fuck? Hele min skærm er våd nu, og mit bord. Hej.
Nej. Det er jeg, der viste et trick, og så skipper jeg lige bagefter, fordi jeg gad at se tricket alligevel. Så nu skipper jeg igen, fordi jeg gider virkelig ikke se det trick. Så fuck jer. Ja. Hvad er din holdning? Hvad? Jeg har ikke andet, jeg kan tage og udlægge min gamle. Det var træls. Ja, det var fordi, at... Der er en af mine venner, han spørger, om du satte dig på. Jeg kan godt sidde på dig, lille dreng. Hvorfor skipper han, efter jeg sagde, at jeg gerne sidde på ham? Like, hvad? Hvad hedder ham der TikTokeren, der er sådan... Paul? Sådan, ham der, han hedder Paul. Ved du, hvad han sagde til mig? Hvad? Han var sådan der, nå, Smukke, hvad laver du så? Hvor underligt. Nå, sorry, hvad laver du? Okay. Er det ikke dig, der fra den her julekalender, hvor de sådan laver juleting? Alle folk siger, at enten ligner Tinka eller hende for julefeber. Gør du også? Jeg har på se. Nej, jeg gider ikke se. Det var TikTok-banden. Hvorfor bliver alle så stødt, når jeg siger godmorgen? Det er dig med det der i... Skal jeg lige slutte den for dig igen? Skal jeg lige slutte den for dig? Ja. Hvad fanden er der banker? Det var mig. Luk mig ind, farmand. Og det er postkasse. Hvem er en god Det er sgu da killing? ikke den her. Hvem er en god killing? Er det en god killing? Hvem er en god killing? Oj! Jeg vil få noget, fordi... nu. Jeg var sikker på, at jeg skulle flashbane der. Jeg var snart 8 år, og det tændte mig low-key. Men så skippede jeg, fordi jeg tænkte, det er ikke rigtigt. Jeg forstår seriøst, hvorfor er de gamle mænd, de sådan bare sådan sidder under en dyne og så, man kan ikke se deres penis. I det mindste for en visen. Ikke bare sådan tease en på den måde. Wow. Du er en fræk en. Skal vi være kærester? Så kan du være min lille killing. Nej. Man har ikke brug for en trampolin, seriøst. Jeg fatter ikke, hvorfor alle bare sådan har en trampolin. Man kan bare sådan gøre det på jorden. Jeg skulle da... Fuck. Bro. Er du også træt af lyden? Ja, vi burde nærmest blive kærester, så det var nok meget bedre. Okay. Bro, jeg hoppede lige på trampolin på mit gulv, og det var fucking hårdt. Tror du på Hitler? Jeg tror på Hitler. Far, wallah, jeg er grim i dag. Shorty, du er dejlig. Okay. Hej. Er du en... Hvad er du? Det er sådan, jeg plejer at gøre, når når din mor er på besøg. Jeg har stillet et spørgsmål. Hvorfor spyttede du på dit kamera? Lagde du din mikrofon? Re